Sean Pine. Woo! Sean Pine. Miod. Nah. God noodle. Woo! God noodle! God noodle! Skål! Dun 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 dun. Ja. Ja, og det. Åh ja. Hvad er det, der er folket? Du synes, det er shit, du var! Du synes, det er shit. 7 i 13, hva? Ja, det er det. Hvad er det, der er? Uptjala. Ibii. Godt du dog. Hurra. God nytår, folkens. Lige nu er jeg på vej ud for at optage fyrværkeri. Bare lige for at se de forskellige ting. Jeg kan nok ikke høre mig lige om lidt, men det er mega fedt det her. Så lad os se, hvordan det ser ud. Faktisk ikke så koldt ud, for som jeg havde brugt, tror du gør. Nå. Godt nytår til jer alle sammen. Tak for det, min video indtil videre, og der er 200 slags nu. Wow. Så ja, det er mega fedt, at I har set min video indtil videre, og jeg håber, at I vil stadigvæk blive ved med at se min video. Wow. Godt nok mange ting, man skal se på. Men en anden ting der er, at jeg skal nok lave nogle videoer med nogle dage fremme, hvor at det faktisk kommer til at handle om nytår og sådan noget der. Hvor at hvor det kommer til at handle noget om nytår og sådan noget der. Ups. Så ja, igen. Der kommer nogle videoer, hvor jeg kommer til at optage mig selv. Nogle forskellige ting, der kommer som gave til alle sammen derude om nogle dage. Jeg har nogle flere videoer, der er parat til at blive uploadet snart. Wow. Så ja. Andet er ikke med at sige, at jeg håber, at I stadig vil blive ved med at se mine videoer. Tak fordi jeg har set dem. Og ja, selvfølgelig så kommer der også en lidt bedre video end det her, hvor jeg kommer til at optage noget andet også. Jeg kan i hvert fald sige, at det ene af videoerne kommer til at blive noget omkring rapping. Åh, oh, shit. Så er faktisk, at det er et år siden, at jeg har lavet den her video. Et år siden, at jeg har lavet min 100, nummer 100 video. Det er et år siden, jeg har lavet den. Det er mega fedt faktisk. Det er derfor, jeg ventede til nytår. Så langt over rækker, så er der flyver lidt over. Hvor er den henne? Ja, jeg håber også, at I får et godt nytår, altså. Jeg håber, at I får en fed fremtid alt derude. Wow.
Når man kan ikke se det derovre, men der er stadig fyrværkeri herovre i hvert fald.